Jeg har ikke selv bedt om det. Men jeg stiller mig gerne til rådighed. Og Jens Korse ville have sagt følgende. I Netto solgte de i gamle dage en italiensk spegepølse. Så pludselig en dag sagde loven, at det måtte de ikke kalde den. Nu skulle den hedde italiensk inspireret spegepølse. Det var Levnedsmiddelstyrelsen, der mente, at det var falsk varebetegnelse, fordi spegepølsen jo aldrig havde forladt Skærbæk eller Vojens, eller hvor den nu var blevet fremstillet. Man kan måske mene, at det var en lidt overflødig lov, fordi det vel er de færreste, der regner med, at en spegepølse bliver fremstillet i Italien og kørt helt herop, især når den stadig kan holde en kilopris under de 3 kroner. Jeg kom til at tænke på Nettos spegepølse i den her forbindelse, for måske ville det have været mere passende, at den lov var blevet implementeret i dansk satire end i spegepølsemiljøet. Der er i disse år utrolig meget, der kalder sig satire i alle dele af medierne. Hver avis, hvert magasin, hver online-tjeneste, hver tv- og radioprogram, alle bryster sig med, at de skal også have satire med, for så er de jo ikke kedelige. Problemet er bare, at det ikke er satire. Det er i bedste fald satire-inspireret. Det er fis og ballade, og måske humor, hvis man er heldig. Men det er ikke satire. Og for os satire-elskere er det frustrerende at blive lovet satire, og hver gang blive skuffet. Sådan var det indtil den dag i efteråret 2010, hvor der pludselig dukkede noget op, der hed Rococo-posten. Hipster overvejer at fjerne overskæg, lød den første artikel. Og straks efter fulgte, chefer diskriminerer på baggrund af evner. Og Jørgen Leth chokerer igen i seng med midaldrende dansk kvinde. Og I er kun blevet bedre og bedre i de 2 år. I har delt alverdens fiktive nyhedsartikler med os. I er intellektuelle uden at være studentikose. I er unge uden at være poppede. I er akademiske uden at være, når jeg er kedelige. I leverer satire, der taler op til sine læsere. Satire, der både provokerer og overrasker. Og så er I frem for alt skide sjove og skarpe og spot over. Man kan mærke, at I laver det her, fordi I har lyst til ikke at kan lade være. Der er ikke nogen redaktionschef eller tv-producer, der har bedt jer om det her, og gudskelov for det. Forleden sad jeg med mine satirekolleger og snakkede om, hvordan man bedst kunne begrunde valget af Rococo-posten. Vi snakkede om, at det måske ikke er den fedeste begrundelse at sige, at det er fordi, at alle de andre er dårlige. Men så huskede mine kolleger os på, at den største ros i virkeligheden er misundelse. Og det er rigtigt. Så, kære Rococo-posten, kære Annika, Martha, Senia, Anne og Mikkel, jeg er hver uge død misundelig på jeres historier, og på al den skarpe satire, der vælter ud af jer. Og det skal I have stor tak for. Og derfor skal I have det her igen. Ikke mindst fordi Jens Korse faktisk er en af de få andre, som vi kan komme på, der både er journalist og satiriker, hvilket vi jo faktisk næsten alle sammen er på Rococo-posten. Før vi starter, jeg vil sige, at vi har alle sammen en lille takketale, hvor vi vil takke en bestemt enten begreb eller person. Men så vil jeg gerne sige tak til Dansk Forfatterforening for at give os den her pris, og selvfølgelig også til alle de mange autorer eller folk, der har leveret indhold til DR i forskellige anledninger og ikke har fået nogen penge for det. Det er vi rigtig, rigtig glade for. Og derudover så vil jeg også lige som på min egen vej sige mange tak til Josefine, fordi hun har været meget tålmodig. Det er min datter. Hver gang far han har været meget kedelig, fordi at han skulle være sjov på internettet. Men derudover så går vi videre, og så har vi lige et par korte ord til tak. Og jeg vil gerne takke Danmarks Journalisthøjskole. For jeg så godt sige, at hvis det ikke havde været for Journalisthøjskolen, så ville Rococo-posten aldrig være blevet stiftet.
I så fald havde vi alle sammen kun haft en universitetsbaggrund, og havde vi startet noget satirisk, så ville det have heddet noget i stil med kontemporær kvartalstidsskrift for dekonstruktivistisk samfundssatire. Og det ville have været ulæseligt for alle andre end en lille håndfuld ligesiddende universitetsstuderende. Og uden Journalisthøjskolen, så vil jeg for eksempel stadig formulere mig i meget lange sætninger og have gemt konklusionerne til sidst, og jeg ville have haft en aldeles ubegrundet formodning om, at mine medborgere kunne tænke selv. Hvis det ikke havde været for Journalisthøjskolen, så ville jeg aldrig nogensinde have oplevet glæden ved at bruge vendingen raser ved selv den mindste mishagsytring, eller glæden ved at interviewe journalister om, hvad andre journalister, der arbejder som spindoktor for ministre, egentlig går og tænker. Så kære Journalisthøjskole, af hjertet tak. Senior er også en del af Rokokoposten, men kunne desværre ikke være til stede i dag. Så jeg vil læse en sakkesæl op på vegne af hende. Senior skriver, Senior er ked af, at hun ikke kunne være her i dag, men hun sidder fast i Candy Crush Saga level 31. Nej, 191, der er en lille forskel. Okay, så derfor var hun nødt til at blive hjemme, men hun har skrevet den her lille taktal. Senior vil gerne have lov at sige tak til det personlige pronomen. For uden det personlige pronomen ville intet fungere. Samfundet ville falde fra hinanden, for ord skaber som bekendt virkeligheden. Og en virkelighed uden personlige pronomener vil være kynisk, kold, uden referencer. Der binder du og jeg sammen til et os. Jeg vil ikke kunne sige jeg om mig, eller du om dig, eller mig for den sags skyld. Uden det personlige pronomen vil fællesskabet være umuligt, og uden fællesskab ingen social verden. Og uden en social verden ingen Rokokoposten. Så derfor er hjertet tak, personlige pronomen, du samfundets lim, du sprogets sammenhængskraft. Tak. Mit eget indslag. Det er en lidt anden genre. Fordi jeg vil vældig gerne takke en populær tv-genre, den hedder reality. Hvis der er nogen fra spiludjuntagen her blandt publikum, så prøv at spørge jeres sidemand, hvad reality er, fordi at enhver ved, at den her art overhovedet ikke kender til genre. I Rokokoposten, der har vi skrevet en del om reality. Og for mange mennesker, der er reality-genren til grin. Personligt er jeg meget stor fan af den. Og som en del af Rokokoposten, der lever jeg jo også selv af at være til grin, kan man sige. Jeg vil starte med at takke Linse Kessler for inspiration til Halloween-udklædning. Og så vil jeg også gerne sende en stor tak til de unge mødre, fordi de har gjort det moderne at spise kyletter igen, og fordi de har lært os, at pomfritter også er en slags grøntsag. Det synes jeg er en meget, meget vigtig information, især i de her spændtider. Bare lige kort for mig. Det skal jo ikke være nogen hemmelighed, at jeg faktisk ikke er et formelt medlem af Rokokoposten længere. Jeg afgik ved døden formelt set i november, og jeg er i januar i år, fordi jeg havde fået et rigtigt menneskejob med rigtige penge. Og et rigtigt job synes ikke rigtigt, at det var forenligt det, jeg lavede satire, og at jeg skulle tjene penge. Især ikke efter, at jeg begik en artikel, der hedder Prostitutionsbranchen bliver Danmarks bedste arbejdsplads, som var en lille smule satire over en kunde, større amerikansk fastfoodproducent, som det år, jeg siger ikke nogen navne, det starter med M, som det år faktisk havde vundet den pris. Og det var mit firma, nemlig de mange penge, ikke særlig glad for, at jeg var med til. Så jeg måtte lige tage det valg mellem at tjene penge, eller at være sjov. Og jeg begik desværre den fejl, at jeg valgte at tjene penge. Så jeg er bare enormt glad for, at mine tidligere kollegaer og venner har fået den her pris, og det rent faktisk kører så fantastisk, som det gør. Det er rigtig dejligt, at have været med til det, og tak. Ja, altså jeg vil
vil til allersidst som ateist gerne benytte lejligheden til at takke ingenting for, at jeg står her i dag. Og samtidig så vil jeg gøre opmærksom på noget, som nogle af jer måske har læst i Rokokoposten, at vi ateister også for nylig har måttet tåle en voldsom fornærmelse, da ingenting blev afbildet på en kunstudstilling i London. Det skete i form af et stort, langt lærred. Der vil jeg gerne sige, at selvom jeg respekterer og holder af ytringsfriheden rigtig meget, selvom jeg bruger den selvfølgelig gennem Rokokoposten til at kritisere politikere og meningsdannere, forskellige undtagen, som Annika nævnte, hipster, handicappede, så må der være en grænse. Og den grænse, den går for mig, når nogle de krænker noget, som ved at lave billeder, er noget, som jeg nærer meget varme religiøse følelser for. Det er ingenting. Så igen, tak for ingenting. Uden dig vil jeg stå her i dag. Og så skal vi have den sidste modtager på banen, og det er Trine Hansen, så vi skal jo igen, og det er Jan Bjørn, der er løbet på. Kære Trine,